Nu skal du se her, fordi det er sådan, både for at hjælpe Kirsten Parmer og alle andre ude i landet med at finde ud af, hvem der egentlig er hvem, så har vi fået lavet en Amin-matrix. Fordi der findes faktisk kun 3 kendte aminer i verden. Og i den forbindelse skal vi lige sige tak til Rikke Mae Melcher, en god ven af programmet, og vores mand, som i gamle dage stod bag vores Facebook-side. Han har nemlig lavet en matrix, og den er simpelthen her i Mjejle. Og den er også på skærmen, ikke? Det er Amin Jensen, det er Amin Skov, og så er det Idi Amin, som jo var diktator i Uganda i 70'erne, ikke? Jo. Idi Amin og Amin Jensen, de får begge 2 folk til at græde. Den ene med humor, den anden med mor. Er du med? Ja. Og så er det jo sådan, at Idi Amin og Amin Jensen, eller undskyld, Amin Skov, de er jo begge 2 hævet over loven. Eller, det ved man jo ikke, om det er i forhold til Amin Skov. Det har nægtet at indgå overenskomst og så videre. Det er jo en fagretslig sag, der kører, kan man sige, ikke? Og Idi Amin, han definerede sig så som en ukronet konge af Skotland og slog sin egen befolkning ihjel. En hård type. Men det er de 3 aminer, der er at arbejde med. Ja. Men nu bliver det interessant. Fordi Amin Jensen og Amin Skov er begge store i Vejle. Og kun i Vejle, ikke? Men der, hvor det er helt perfekt, har jeg mistet det, der har jeg ikke, vel? Nej. Ikke. Det er, altså, som du kan se, fælles for dem alle 3, så er kærligheden for stegt flæsk. Og det ved vi, at Idi Amin har en fæble for. Han havde en Han havde menneskekød. ekstremt stor... spiser man egentlig stegt flæsk i Uganda? Det gør man. Det gjorde Idi Amin, og det viser den her. Det er Rikke Maes opfindelse. Vi er glade for, at vi må få lov til at have den med på programmet. Og derfor er det rigtigt. Præcis. Jamen, sådan er det. Ja. Okay, så. Den er bulletproof. Har du set det natholdet, så er den god nok. Og jeg kan sige, at man kan finde den på internettet. Den florerer derude. Og så kan man simpelthen printe den ud. Så kan man lige tage 4 magneter og hænge den op på køleskabet. Hænge den op ved siden af madpyramiden. Præcis. Den omvendte kost. Amin-matrixen og den Præcis. og kostpyramiden. Den er lige der. Tusind tak, Rikke.